Mod slutningen af 50'erne er F-84G Thunderjet ved at være udtjent og forældet, og som et led i våbenhjælpsprogrammet får Danmark stillet Super Sabre F-100 til rådighed. Ved modtagelsesceremonien i Værløse deltog blandt andre USA's ambassadør Val Peterson, Danmarks forsvarsminister Poul Hansen og chefen for flyvevåbnet, generalløjtnant Tage Andersen. Da F-100 blev bygget, var den verdens hurtigste jet, og eskadrille 727, 725 og 730 fik derefter i løbet af årene 1959 til 61 F-100 i både en- og tosædet udgave. I alt 58 fly leveret under våbenhjælpsprogrammet, og yderligere 14 fly senere indkøbt af flyvevåbnet. Det vil sige i alt 72 F-100 fly. Begge typer besad væsentlige egenskaber, som at kunne flyve langt, have stor stigeevne, have stor hastighed, have god manøvredygtighed, og flyet kunne som det første i verden opnå overlyshastighed under vandret flyvning og var en støt og god skydeplatform. Vi, der har fløjet F-100, husker nok det første indtryk, når man så hende parkeret. Stor, meget stor for sin tid. Men det blev kærlighed ved andet blik. Hun var bygget til formålet, og det er en skønhed i sig selv. I luften var hun da nærmest 2 generationers teknologiske spring fremad for os. Med tændt efterbrænder kunne hun det hele, uden cirka det halve. Hun var dejlig, hvis du behandlede hende korrekt. For hun tilgav ikke ret mange fejl. Men lad nu billederne tale for sig selv, og lad os hver især blive mindet om den periode, da F-100 Super Sabre indtog en væsentlig plads i vores liv.
Cirka 425 piloter har gennem 23 år i det danske flyvevåben beskæftiget sig med F-100. Ved et afskedsarrangement på flyvestation Skrydstrup, en såkaldt reunion, kort før den endelige udfasning i 1982, samledes flere hundrede tidligere F-100-piloter. Her mødtes blandt andre generalmajor Poul Ziegler, der deltog i sidste stræk af leveringsflyvningen i 1959, med eskadrillechefen major Arne Jørgen Nielsen, Nør, chef for den nu nedlagte eskadrille 730-100. En epoke er slut. En ny begynder.